Hej, mit navn er Esben. Jeg bor i Danmark. Det ligger der. I bor i Brasilien. Det ligger her. I er velkommen til at besøge os på Dia. Danmark eller i Tyskland eller i Sverige eller i Frankrig, men lige til den her skole her. Og det er så fordi, at jeg kender hende, der er skolelæreren på den skole. And my favorite player is Kaká and Pato. Hej, vi er fra Ramsens skole, og vi kan godt lide fodbold. Og vores yndlingsspiller er Kaká og Pato. Hello, Brazil! Vi har lavet musik. Hej, det her det er min flis. Anna Marie har hjulpet os med at lave flisen. 1, 2, 3, nu!